jeg kan ændre verden. Jeg kan være med til det i hvert fald. For mig er skat kernen i rigtig meget af det, jeg laver faktisk. Det er det, der kan finansiere hospitaler og læger og sygehuse og infrastruktur. Godmorgen, Mathias. Jeg er politisk rådgiver i Mellemfolkeligt Samvirke. Min titel er Tax Policy and Program Manager. Det betyder, at jeg arbejder både på det politiske og det mere programmæssige. Jeg arbejder både nationalt, altså i Danmark, og regionalt i EU, og så på globalt plan. Vi er på vej til et møde med vores kolleger i mellemrummet. Jeg har haft en fantastisk uge. Jeg har været i Bruxelles i onsdags, hvor jeg var i parlamentet og tale om et af mit favoritemner, dobbeltbeskatningsoverenskomster. Det kan jo godt være, at det skal have en anden form. Det var bare den dag, det var bare sådan, okay, hvordan kan man fortælle om det på en lidt mere spændende måde? Min vej til at sidde og arbejde med skat har været, jeg vil ikke sige nødvendigvis sige lang, men den har været omkring nogle forskellige ting. Så jeg startede ud med at arbejde på governance, altså god regeringsførsel i Washington D.C. i Verdensbanken. Så endda i Rom. Så fik jeg fået en indenfor i FN's Fødevare- og Landbrugsorganisation. Så efter vi havde været der nogle år, så kaldte Danmark igen. Det hele den her hvidvaskningssag kom til at rulle, så begyndte vi at se på det. Jeg tænker, noget af det, som man tager med sig som akademiker, det er en masse værktøjer. Man kan typisk overskue temmelig store mængder information. Det kan være tekst, og så kan man kondensere det, analysere det, og så få nogle kondenserede beskeder ud af det. Det med tallene var måske ikke det, jeg havde brugt al min tid på RUC. Men i virkeligheden så tænker jeg, når man laver projekter, så er det bare, hvis jeg skal vide, hvilken vej det går, så skal jeg vide, hvordan økonomien ser ud. Jeg skal vide, om der er økonomi til noget, for hvis ikke der er økonomi, så kommer det ikke til at ske noget. Ja, så har jeg måske også, jeg ved ikke, om jeg har en kærlighed til det.